CMN Maskintech er et dansk produktionsfirma inden for landbrugsmaskiner, som har specialiseret sig i følgende produkter: CMN afgrødebeskyttelse, CMN kornhåndtering og CMN ukrudtsbekæmpelse. I de næste minutter vil vi gerne præsentere CMN Flexweeder, din løsning for pesticidfri ukrudtsbekæmpelse. Harverne fås fra 3 til 12 meter. Harverne er opbygget af 1 meter brede sektioner, der er centerophængt omkring deres egen midterakse. Det bevirker, at harven er god til at kompensere for markens ujævnheder. CMN Flexweeder er forsynet med trinløs regulering for tandhældning og dybdegang. Det er også muligt at udstyre harven med hydraulisk tandflow, som bevirker, at man kan stille aggressiviteten i forhold til skiftende jordbonitet under kørsel. Vi ser her udførsel af blindharvning. Først på en lettere jordtype, hvor der er udspredt dybstrøelse for at holde på jorden, og herefter blindharvning på en sværere jordtype. Blindharvningens formål er at beskadige det nyfremspirede ukrudt inden kulturplantens fremspiring. Arbejdsdybden bør være 1-2 cm og hastigheden på 10-15 km i timen. Med CMN Flexweeder kan man påbegynde ukrudtsbekæmpelsen allerede når kornet har det første blad. Det skyldes, at harven er forsynet med specialkonstrueret dobbeltbevæglet trækfjeder, som kan kompensere for de små trykforskelle, der er på dette stadie imellem kulturplantens rækker. En anden detalje ved CMN Flexweeder er, at hovedrammen kan komme under de 180 grader. Er harven samtidig forsynet med CMN Tandflow, vil man sikre sig en helt ensartet arbejdsdybde uanset arbejdsbredde, selvom marken er kuperet og uensartet, eller hvis der findes agerrender i marken. Vi ser her bygmarken 14 dage senere, hvor anden og sidste behandling skal foretages. Det er her muligt at sammenligne før og efter anden ukrudtsharvning. Her ses en ubehandlet parcel sammenlignet med en, der har fået 2 behandlinger af CMN Flexweeder. Mekanisk ukrudtsbekæmpelse i vintersæden om foråret bør påbegyndes, så snart marken kan bære. Man frigør derved kvælstof til planten, samtidig bliver jordskorpen brudt, og der kan komme ilt til plantens rødder. Anden ukrudtsharvning kan man med fordel kombinere med gylleudbredningen, da man derved forøger optagelseseffekten med ca. 50%. Arbejdsdybden bør være omkring 4-6 cm. Her ses en selektiv behandling af en hvedemark. Der er det ikke muligt at tildække ukrudtet, men i stedet skal det frilægges. Harvens lige tænder bevirker, at man undgår slæbning og optrækning af sten i marken. Ærter er en af de nemmeste afgrøder at udføre mekanisk ukrudtsbekæmpelse i, fordi planten er meget kraftig lige fra fremspiringen. Bemærk, hvordan det bearbejdede jordlag løftes op, og derefter falder ned oven på ukrudtet. Det giver en meget effektiv bekæmpelse. Ved ukrudtsbekæmpelse i raps kan man med fordel etablere såbedet 8 dage før såningen. Det vil give rapsen yderligere et forspring.
Selve ukrudtavlingen bør man vente med, indtil rapsen har nået rosetstadiet. I rækkeafgrøder er CMN Flexweeder meget effektiv over for ukrudtet, uden at beskadige kulturafgrøden. Det skyldes igen den dobbeltbeviklede ligetand, som hele tiden har føling med jorden, og derfor kommer tanden aldrig for tæt på planten. Den bagudrettede tand bevirker også, at man ikke beskadiger majsplantens luftrødder. Ved at udstyre CMN Flexweeder med grønjordsringe, kan man lave en effektiv beluftning af græsmarker og samtidig udjævne kokasser og muldvarpeskud. Ved bekæmpelse af ukrudt i juletræskulturer er det vigtigt, at haven har en stor frihøjde. På CMN Flexweeder er der en frihøjde på 0,5 meter. Det gør, at man undgår at beskadige træernes top. Vi har her præsenteret nogle få af de muligheder, der er med CMN Flexweeder. Og vi siger tak for din opmærksomhed. Ønsker du mere information om mekanisk ukrudtsbekæmpelse, så kontakt CMN Maskintech.